Det her, det er vores send-up-video, og vi ikke med vores egen vilje, men folk var ivrige for at få den. Og I må godt lige like den, når I har set den. Vi vil lige gerne se, hvor mange der Ser den. Og ja, der er send-up på, og colaen. Ad. Det er virkelig klamt, men vi lever livet. Okay. Okay, Er du skål. klar? Nej. Jeg fik det i håret. Det er lidt for klamt. Okay, nu tager jeg et smag på det. Ikke klamt. Det er lidt klamt. Det har noget af en kryddersmag. Det var godt, det her. Au! Det ligner bræk. Det er godt, det var. Colaen. Okay. Skål og skidt af med. Okay. Moin alle sammen. Jeg har fået